selv dakker altid ud. Nu hører I rigtig godt efter. Sig mig, hvad fanden sker der for jer venner? Sikke et navn. I er jo fuldstændig og aldeles tabt sutten. I prøver at være smarte, fordi I skal være unge med de unge på Roskilde Festivalen. Venner, I har ikke en chance, og der...